teste nogle små ufarlige self-force og self-defense grejer, som alle kan have på sig, når de skal i byen, og ellers gå rundt og føle sig lidt utrygge. Vi starter lidt med vente lidt, unge mand, med at få demonstreret et ninja-sværd, et Star Wars lysværd, en maskinpistol og en drill. Værsgo, unge mand. Hvis vi starter med at vise og demonstrere, hvorledes at sådan en ninja-sværd virker. Værsgo, hvordan virker sådan et? Hvordan virker det? Nej, det var godt. Stop. Det var godt. Næste. Lysværd. Lysværd, det er jo ikke så farligt. Hvordan virker det? Det kan alle have i deres baglomme. Hvordan virker det? Nej. Se, ja, tak, stop. Ja, det er godt. Stop. Ja. Det var et lysværd. Et maskinpistol. Og kan vi få demonstreret, hvor lidt en maskinpistol virker? Den virker